På papiret er Barlen Abdullah på dansk førtidspension, og han bor her i det sociale boligbyggeri Kærgården i Albertslund. Men det er et stort bedrag. Sandheden er nemlig, at han lever et liv som toppolitiker nede i Irak, hvor han får en løn, der er så stor, at han faktisk slet ikke er berettiget til førtidspension. Samtidig skulle han også betale skat af indkomsten i Irak, så han er på den måde snydt det danske skattevæsen for formentlig flere 100.000 kroner. Da Ekstrabladet konfronterer Barlen Abdullah i Irak, erkender han, at han har levet 5 år som politiker i Irak, samtidig med at han også har fået førtidspension i Danmark. Men han ved ikke, at det er ulovligt. Jeg har ikke undersøgt det, hvad jeg ved, hvad jeg vidste og stadigvæk ved. Det er, at når man har gået på pension, når man er pensioneret, så kan man rejse. Og han afviser, at det er ham, der har tjent de mange penge. Jeg har ikke nogen indtægter her, som tilhører mig. Når man er som repræsentant for partiet, bestrider i en stilling, og hvis der er en løn, der hører med til den stilling, så er det ikke personens løn, det er partiets. I mellemtiden skal vi fortælle, at endnu en irakisk flygtning nu er blevet afsløret i at hæve pension i Danmark, selvom han er en højtlønnet politiker i hjemlandet. I går kom det frem, at Barlen Mahmoud snød den danske stat, når han undlod at fortælle, at han ikke blot var pensionist, men også en velbetalt politiker i hjemlandet. I dag er det så Talat Saifuddin, der er blevet afsløret i Ekstrabladet. Den 56-årige iraker er medlem af det kurdiske selvstyre i Irak og tjener knap 300.000 kroner om året. Desuden har han fri bil og bolig. Alligevel hæver han altså hver måned sin førtidspension her i Danmark, hvor han lever i Tilst ved Aarhus.